Jeg hedder Gert Nommensen, og jeg er opbygningsværkfører i Vojens. Og nu har vi i samarbejde med teamet i Vojens lavet sådan en fin ny bil her, som vi vil køre til Sorø til Hans Ole Christensen for at aflevere. Så han står nok spændt derovre og venter på, at vi kommer. Så Christian, er du klar? Ja. Godt. På vej herover er nu, det vil jeg så lige fortælle alle de der små ting, vi har lavet på den nye bil til ham. Vi har blandt andet monteret nogle nye ledlys i frontgitteret. I stedet for, at vi har nogle store projektører siden foran, så har vi bygget dem ind i det nederste gitter. Plus, vi har lavet en ny forlænget solskærm, vi har monteret på den. Op på taget, det har vi også monteret to nye ledlys som projektør. Ved siden har vi monteret to Michelin-mænd. Op på taget, der har vi monteret en blitzbjælke, som i stedet for rotoblink, som man har haft på tidligere biler. På højre side har vi så monteret et værktøjsskab, hvor vi har lavet lidt smart med uden lukketøj og sådan noget. Så også lavet lidt nytænkning. I bagenden har Hans Ole jo selv designet en ny kofanger, som han gerne vil have den til at se ud med ekstra lys og løbelys. For at være lidt anderledes, så vil Hans Ole jo gerne have, at det var noget i stil med Audi, de har noget løbelys. På højre side i det lille, eller under førerhuset, sidder der et lille skab. Det har vi monteret en vandtank. Så når Hans Ole er færdig med at læse af og de ting, så har han altid mulighed for vand i tanken, og så kan han lige vaske sine fingre, inden han kører videre. På venstre side af førerhuset, det har vi et lille skab også. I det skab, det har vi så monteret en fjernbetjening, en radiostyring, som Hans Ole han kan tage med ud. Og i den radiostyring der, den har touchskærm. Det kan han så se både vægterne på bilen plus på traileren. Hej Hans Ole. Hej Gert. Så tror jeg, at vi når i mål nu. Ja, det ser godt ud. Det er din. Det bliver spændende. Ja. Hej Christian. Hej. Hej Gert. Velkommen. Jo tak. Tillykke med dig Hans Ole. Og tak for handen. Tak. Tak. Jeg hedder Hans Ole, og jeg er selvstændig vognmand. Indretningen i det her førerhus her, det er den lidt gammeldags traditionelle, som også kaldes busplus. Der er også nogen, der kalder det Hans Ole plus, fordi jeg kun får rødt busplus i mine biler. Det kan jeg godt lide. Der er mange, der laver det på mange forskellige pæne måder, men jeg er til det røde plus.